Det er dejligt at få ferie, når vi kommer hjem. Ja, for helvede, det er hårdt det her. Men så er vi jo så kommet på Kæringsøen, og vi er jo helt oppe på toppen her, og vi starter jo med 10. lektion af yoga. Og som alle kan se, så på grund af lufttrykket, det er lidt lavt heroppe, så maverne de svulmer lidt op på os. Men vi er friske alle sammen, og Gert han er ved at gøre hans klods klar. Og lige om et øjeblik, ja, tommel op, siger han, Karsten, tommel op, ja, det er rigtigt. Og nu kigger I lige her, så går vi i gang med den første øvelse. Det er jo noget med, at vi skal lidt ned på måtterne, og det er jo en af de svære øvelser, så vi er nødt til ligesom at tage skoen af for at få noget ordentligt fodfæste. Og vi starter med at lægge os ned på måtterne, og så folder vi benene og håndfladerne, vender vi op i himlen, og så retter vi ryggen og lukker øjnene. Og så går vi klar til at lave hot yoga i et par timer. Vi lægger os ned, ligesom en skrubtus, og fodballerne er imod hinanden. Det ser rigtig godt ud. Og så når vi har lagt her et stykke tid, så går vi i gang med de rigtige hårde øvelser. Og jeg kan se, at de alle sammen I nyder det rigtig meget. Jeg kan ligefrem se, at Gerts knæ de kører frem og tilbage. Og nu lægger vi benene ned og rejser den ene op og lægger den over i højre side. Ja, det er fantastisk, det er fantastisk. Og op, det er synkron, det er fantastisk. Jamen altså, det kan ikke blive bedre, det kan ikke blive bedre. Og så til den anden side, og op og ned, og op og ned. Jamen, det ser rigtig godt ud. Ja, John, du får lige hatten ordentligt på og ned. Ja, det er godt, det er fint. Og så skal vi til en ny øvelse. Og det er en af de sværeste inden for yoga. Vi rejser os lige op alle sammen. Det er jo et meget svært underlag det her oppe også i den her tynde luft. Man skal få sådan lidt på, at man ikke tager pusten. Og John han prøver lige at se, om han kan komme op ved egen hjælp. Ja, det ser ud som om, det går nok. Jo, han klarer det. Det var rigtig fint. Nå, men nu ser det ud som om, at vi er klar til det nye tiltag, der kommer. Vi sådan ranker ryggen lidt og kigger lige frem og op med armene og bøjer os langsomt fremover. Ja, det ser rigtig godt. Der var lige lidt problem med Gerts knæer der, men han kom ned. Så er vi jo i hund. Ja, og så tager vi en klods på også. Så får du en lang ben der. Ja, det er fint. Vi står her lidt. Det ser rigtig godt ud. Karsten han er kommet lidt ud over kanten der, men han holder balancen. Så det ser rigtig fint ud, og vi rejser os op. Armene er strakte. Og så skal vi lige prøve at se med den der klods der, hvad vi kan finde ud af med den. Alle har en klods, og vi springer, eller vi går. Det må vi selv om. Vi står her med det ene ben på langs og det andet på tværs. Og så sætter vi lige klodsen sådan lidt frem til højre side. Og så tager vi venstre ben og fører frem til højre ben bagpå. Vi prøver lige at kigge her. Sådan der, ja, det gør I lige der. Ja, det er godt, Gert. Så tager I hånden ned på klodsen. Og så løfter I venstre ben. Også, ja, det er fint, Karsten. Du kommer bare med nu, når du kan det. Ja, det ser rigtig godt ud, Karsten. Ja, og det er jo sådan en ny version, Karsten han lavede der, men det så faktisk rigtig godt ud. Vi prøver at gå om på den anden side. Vi tager det andet ben den her gang. Og underlaget det fløj lige lidt over til venstre, men vi er klar igen. Og så tager vi højre ben op til venstre ben. Så tager vi klodsen lidt ud, finder balancen. Og så løfter vi højre ben og højre arm er vandret. Og så løfter vi armen helt op, og så drejer vi rundt. Det er jo fantastisk. Det ser rigtig godt ud.
Og Gert, han, ja, jeg ved ikke, hvad det var, han havde fat i der, men der var altså et eller andet. Så, men det var en rigtig, rigtig flot øvelse, I fik lavet der, og det var en af de svære, som hed Tasanasana, og det er grønlandsk, og det betyder meget svært. Så den klarer de faktisk rigtig fint. Så ja, men vi går klar til en ny øvelse. Det er vældig, når I lige sådan får vejret. Jeg kan godt se, at jeg har fået lidt sved på panden nu, men det er på grund af luftlag. Vi lægger vores ned på ryggen, og så tager vi en klods under nakken, og så går vi klar til, at vi skal ud af den her yoga-timer, dem vi har haft nu, fordi så skal man sådan slappe helt af. Og I slapper fuldstændig af, og I kan mærke, at det risler gennem tæerne, op gennem benene. Ja, Carsten, han skal lige, ja, og nu, ja, så, og Gert, ja, det er fint. Armene, der er blod i dem, nu kan jeg se, så tommel op, ja.